Det er en tankestrøm, det er en revolution og et åbent brev fra en generation, der er fri fra freaks og filantropi. Til fædrene og deres psykiatri, vin kældrene fra 7 til 9. Kom Hans, daddy, you can get wrecked in the stands. Pas på, hvor du sætter din fod. Det er godt for det, der er op i dit hoved. Det er godt for det, der er op i dit hoved.